Diego. Jeg tøver. Du går ned i mig og lukker. Super. Og det der er godt, det der, det er, at du går ned her. Fordi jeg kan ikke nå at tippe den over. At du lukker det stadig. Del mig over på det der. Okay. Gud! Fik mor den? Jeg har video. Den sender du til mig, den der. Åh, det går en mappe, mand. Det er verdensklasse, det der. 2 mere, Diego. Hold nu niveau, ikke også? Grøn. Blå. Godt. Grøn. Kom, kig bold. Fortsæt. Ja, stærkt. Og ved du hvad, jeg er bare lige for at se de løbeskridt. Super gode løbeskridt hele vejen. Sidste. Måske. Øj, der lever! Der er en sidste, ikke?